Den gik ud ligesom den gik i luften. Men det er også en Saito-motor, ikke?
Så, nu får du en rampe i røven, hvad vil jeg sige. Det har jeg ikke prøvet før. Vi går herude af. Ja, det ved jeg ikke helt. Det var ikke noget, jeg ikke gjorde så.
der meget, men det kan godt være det nok. Det kan bare have sådan den. Jeg vil bare lige i gang. Ja. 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 Nå, jeg troede, det var sådan. Jeg ved ikke, hvor der kommer. Jeg ved, hvor den skal sidde. De sidder sådan i pause, at de er under. Thank you.
Men jeg så et eller andet sted, hvor fanden var det henne? Så der er heller ikke nogen lige for en standard. Ha ha ha!